Hej, jeg hedder Sofie. I dag vil jeg gerne fortælle om en app, der hedder Christmas Coloring. Appen har en masse forskellige julebilleder, som du kan farve. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man gør. Appen, det ser sådan her ud. Så går ind på den, og så ser det sådan her ud. Her er alle de billeder, du kan farve. Så trykker vi på pilen, så kommer de næste. Nu vil jeg gerne farve for eksempel pakken, som er i højre hjørne. Så trykker jeg på den, og så kommer jeg ind. Herover. Så er der alle de farver, du kan bruge. Her er der en masse klistermærker, som du kan se på. Og her er der billeder af, hvordan den kunne se ud. Heroppe kan du justere, hvor tyk at farven skal være. For eksempel der. Hvis nu pakken er rød, så ser det sådan der ud. Og hvis nu ser den helt tyk, så er den jo større, som I kan se. Du kan bare farve, som du vil, fordi den farver nemlig inden for stregerne. Men som I ser, så kan jeg gå direkte over en anden en her. Men det er, fordi det hænger sammen jo. Vi kunne også sætte nogle hjerter ind, for eksempel den her, kunne vi sætte rundt omkring her. Det her op, der er et viskeleder. Hvis nu vi siger, hov, jeg kom til at tegne en prik der, som ikke skulle være der, trykker du på viskeleder, og så visker du det bare ud. På skraldespanden ved siden af, trykker du på den, så sletter den det hele. Hvis nu vi siger, jeg er færdig nu, og jeg er gerne tilbage og lave en ny en, så trykker du på den lille bog herop, sådan der, og så kommer du tilbage til start. Og det er sådan, du farver sådan et billede. Vi ses næste gang. Hej hej.